Hej og velkommen tilbage til Anmeldelse af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om YouTuberen, og der vil være en link til ham i beskrivelsen og en link til at deltage. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på, hedder Fitsi, tror nok, det skal udtales. I kan få lov til at lige se en meget, meget kort klip her, fordi jeg tror desværre, at der er copyright musik på dine videoer, så I kan lige se den. Det som der er med din YouTube-kanal, det er, at du laver top 10 videoer. Jeg elsker at se top 10 videoer, men de her er virkelig kedelige. Altså, jeg er ved at falde i søvn over dem. Udover at det, der er noget god musik i det, så giver det ikke særlig meget logik. Du har lavet fremtidshuse, hvor du har taget nogle billeder fra Google, og så har du proppet ind, hvor det så er noget med, hvordan fremtiden kunne se ud. Kedeligt. Også fordi, jamen, der er ikke noget personlighed, der er ikke noget god redigering, der er ikke noget specielt. Altså, det her, det ville jeg selv kunne gøre på 5 minutter. Der er ikke noget YouTube over det. Det her, det er kedeligt. Og så jeg den der top 10 mest solgte konsoller nogensinde. Jeg går ud fra, at du har lavet noget research, eller du har set en eller anden side på Google, hvor der står, hvad for nogle, som der er de mest solgte. Fordi det er ikke særlig svært at finde sådan noget. Og så skal man bare finde billederne. Fordi igen, alle dine videoer er noget med billeder, hvor du prøver musik ind. De er kedelige. Undskyld mig. Jeg ved ikke, hvad du skal gøre for at kunne gøre bedre. Ja, lyden er jo fin nok, fordi det er jo bare en noget musik, du har fundet, taget. Jeg ved ikke, som du bare har lagt ind med nogle billeder, som man har fundet på Google. Så der er ikke noget specielt over dine videoer. Så hvis du gerne vil fortsætte med at lave den her slags video, så må du begynde at snakke i dem, eller gøre dine redigeringer lidt smule mere spændende. Måske nogle levende billeder, nogle videoklip. Som eksempel, hvis man lavede den der top 10 mest solgte konsoller, så i stedet for det er billeder, så brug nogle videoer, hvor man ser konsollen, og hvor du så skriver noget ind. Det kunne måske være en lille smule mere spændende, hvis du ikke vil snakke i dine videoer. Jeg kan i hvert fald ikke sige, at dine videoer er gode, fordi det er så simpelt, at det er simpelt en gang til. Så ja, det var anmeldelse af YouTuber. Som sagt, så er det bare min mening. Jeg ved godt, det kan godt være hårdt en gang imellem, men jeg, som jeg selv siger, i deltag, hvor man kan deltage og sådan noget, så siger jeg min mening. Så hvis man ikke kan lide hårde ord, og man tror, jamen Kasper, han kommer til at sige kun positive ting om min YouTube-kanal, så lad være med at deltage, fordi jeg kommer til, for det meste, så siger jeg både negative og positive ting. Der var så ikke noget positivt her, det ved jeg godt, men det sker altså. Så ja, jeg håber på, at I kunne lide videoen, og I lige tjekker YouTuberen. I må gerne skrive ned under, hvad I selv synes om det. Det kan godt være, at jeg tager helt fejl om med det. Så ja, husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget, så vi snakkes ved til næste gang, så farvel.